Ja, den er bare mega stor. Den er fin, hva'? Hvor er I gode, mand? Ej, hvor var I gode til det der? Det var godt. Elena? Elena? Har du været ude at ride? Ej, hvor er du heldig. Hej, Elena. De 2 sekunder, jeg skal lige filme Selina, ikke?